FC Midtjylland kunne inden opgøret mod Silkeborg IF spille sig af point med FC København på førstepladsen. FC København havde nemlig tabt til Viborg FF, og Brøndby og Lyngby havde spillet uafgjort. Så det var nu, at Midtjylland havde muligheden for at spille sig helt tilbage i toppen af ligaen. Hjemmeholdet for Silkeborg havde dog også brug for en sejr for at hænge på de tre øvrige hold, FC København, FC Midtjylland og Brøndby i toppen af tabellen. Så vi smutter ud mod stadion, når ikke så forfærdeligt længere. Lad os så håbe, at Midtjylland kan hive en sejr, og så lad den spille helt tilbage i toppen af ligaen, Force FC. Jeg står her med Silkeborg-fan Erik, og jeg har lige et par spørgsmål til dig. Hvad tænker du om kampen i dag? Det bliver svært. Det bliver rigtig svært. Hallo? 2-1 til SIF. 2-1 til SIF. Hvad tænker du om forventningerne til sæsonen? Nu ligger I jo forholdsvis højt i toppen. De er gode. De var andre 3 point, så er de top 6. Så tror du det på en top 6? Ja. Det kunne de godt få i dag. Så skulle de være der. Ja. Og du siger, nu var det en af de sidste spørgsmål, var resultatet, men det kunne jeg så gælde til en 2-1 sejr, siger du. Hvem regner du med at skuffe Silkeborg? Det bliver to forskellige. Det bliver... Må ikke sætte det sådan ind, han kommer i gang igen, så er det i tvivl om nummer 2. I hvert fald lidt hurtigt, det er jeg sikker på. Ja, vi står lige og mødte en Silkeborg-fan mere. Hvad tænker du om kampen i dag? Jeg tror, det bliver afgjort. Jeg tror, det bliver 2-2 kampen. Kampen bliver 2-2? Ja. Og hvad er forventningerne til sæsonen? Hvad tænker du? Jeg håber, vi er nået top 6. Du tror på en top 6? Ja. Ja, og det er for at prøve lige at lave en ny stil det her, men tak for interviewene. Come on!
Men mindre de selvfølgelig selv får et rødt kort. Men det her, det skal de udnytte. Fuldstændig uforsvarligt også, Alexander Lind. Det er fuldstændig kændigt. Vi er en mand i overtal. Kom nu. 3 point. Det er det eneste, der tæller, så lægger vi altså af på en.
point. And then I said, they get you on. Why couldn't you double up? Silly walk her to hide me. He had was a fella like, he didn't marry you yourself. Jeg ser tilbage om nu, mand. 4-1. Ej, hvor er det klasse. Det hjælper ikke for os, at det er en mand i årsager. Det er noget, der er. Let's go. 3 point og er point med FC København på førstepladsen. Det er det ikke altså at blive NFL. Det er blevet en fantastisk afslutning. Vintersæsonen er ved at gå på held. Der er én kamp tilbage. Det er derby mod Viborg. Det bliver det sove på Faxe Kondi tribunen, men det kan være, at jeg kan få min kammerat til at filme lidt inden fra stemningsafsnittet. Men vigtig sejr i dag over Silkeborg. Let's go. Hvis I kunne lide videoen, så må jeg meget gerne huske at give en like og subscribe nede, når jeg er så glad for at være tilbage igen. Men ja, Viborg sidste kamp. Den bliver så sindssygt vigtig. Vi ses, når den kommer ud. Hej hej.